Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til den korte radioavis med Rasmus Bro og Kirsten Birgit Schiøtz-Kretz Hørsholm. Ja, tak. Jeg kan godt se, du pudser dine briller. Og det kan du godt. Kan du også se, de er helt rene? Som sædvanligt? Du mangler en plet. Du kom til at sætte en plet. Hvad? Ja, du kiggede. Tror du nu ikke, du skal holde lidt igen? Altså. Hvorfor skal jeg altid diskutere mine alkoholvaner med dig? Kan du ikke bare lade mig være i fred? Du kan ikke sætte en finger på mit arbejde alligevel. Det synes jeg faktisk godt, man har kunne her de sidste par dage. Der er sgu aldrig nogen, der har fundet inspiration i en flaske vand. Vel? Nej, men det er også fint nok at finde inspiration i andet end vand, men når du skal læse nyheder op, så synes jeg altså virkelig, det er tydeligt. Man kan overhovedet ikke høre, hvis jeg er fuld. Det mener du? Ja, det mener jeg faktisk. Det er derfor, vi kun har nået 2 nyhedsudsendelser de sidste par dage, ikke? Åh, vel da, hold kæft. Jeg har simpelthen haft eksemplarisk afføring de sidste 2 dage, og det er på grund af det her digestivo. Ja. Det ved italienerne altså, hvordan. Hvordan man ordner en mave. Ja. Skal det bare lige have bivirkninger, lige har lov til at strømme ind over mig. Der er kun en halv flaske. Ses, at vi må snart i arkivskabet. Ja. Jeg har altså skrevet, hun er bolle med Niels Hausgaard. Jeg har aldrig fået det bekræftet, men det er et genstridigt rygte. Hvem? Lise Nørgaard. Nå ja, det har du fortalt tidligere, ja. Ja, var det ikke, hvad var det, han havde en konkurrence med? Kim Larsen. Kim Larsen. Og var de begge to sammen med hende? Eller var det kun Niels Hausgaard? Det ved jeg da ikke noget om. Hvor skulle jeg vide det fra? Det synes jeg da bare, du har fortalt på et tidspunkt. Jeg forstår slet ikke, hvordan er så. Kim Larsens gule negle. Føj for Sørensen. Altså, det er Lise Nørgaards fødselsdag. Ja, tak. Den har jeg med. Ja, så syng der. Eller så spil der lige den. Gud vil jeg da ej. Ej. Op i røven med hende. Ved du hvad? Op i røv med Lise Nørgaard. Jeg ved udmærket godt, hvordan hun opførte sig dengang, hun var social redaktør over på Politikken. Hun var et rædselsfuldt menneske for alle, der arbejdede sammen med hende. Tissel, vi kører med nogle nyheder. Ja. Og nu, live på Radio 24/7 i København. Nej, hold nu lige igen. Korte radioavis med Kirsten Birgit Schiøtz-Kretz Hørsholm. Lise Nørgaard fylder 1000 år i dag. Hele Danmarks oldning fylder 1000 år i dag, og det er en begivenhed, der er så stor, at de mange interviews, Lise Nørgaard har givet omkring begivenhederne, er godt og grundigt gemt bag avisernes betalingsmur, så man skal helt ud på DR.dk for at finde et af dem gratis. Tissel? Mm. Ja. Vi skal lige tale Bornholm. Hvorfor? Den er tom, Sissel. Ja. Er det stadigvæk flyversusjer? Flyversusjer? Nej, det er det ikke. Jo, det er Fanta Branca. Det har været Fanta Branca i lang tid. Men altså, jeg kan godt bruge en flyversus en god varme en. Ja. Kan vi lige, hvis du lige venter lidt med alkoholdrikkeriet, Kirsten? Fordi vi skal lige have nogle ting på plads angående folkemøde. Sissel? Mm. Vi skal jo bo på Bamsebo Camping i hytte 1, bliver det. Og det bliver sammen med Kors Vejstrup og Sofie Ry. Jeg tror, vi får det rigtig hyggeligt. Mm. Og så skal jeg bare lige høre dig, Kirsten, angående... Vi skal jo sende live fra galleriet igen i år. Hvordan kommer du derned? Står du selv for transporten? Jeg går ud fra, at der bliver sendt en bil. Du går ud fra, at der bliver sendt en bil? Ja, det er sådan, du lige skal sige så... Fordi man kan ikke bare gå ud Hvordan fra... Hvordan skulle de sende uden mig? Der bliver sendt en bil. Er det ikke sandt, Sissel? Jamen, det jo, vi kan godt bestille en taxa til dig. Du skal bare lige være opmærksom på, at der er... Jeg overgår ikke at køre med de taxichauffører. Vil du have en chauffør til den bil? Ja, Sissel. Det ville være så rart. Hvad med ham, den søde Kurt? Gynæ? Ja. Kan du ikke sende ham ud? Det. Jamen, må jeg det ikke... Du behøver ikke at fortælle om noget af min samtale med Dr. Manneke fra i går. Nej, tror også, han har en kæreste. Det havde Fritz også. Er hun med på Bornholm? Nej. Nå. Må jeg ikke låne nøglen?
Nå, hvad? Den sidder jeg i køleskabet, Sissel. Nå, den nøgle. Vi sender en... Vi sørger for, at der kommer en bil. Altså, Sissel, nu skal du snart ud til køleskab, hvor bivirkninger er ved at tage af. Så skal jeg lige høre... Jeg har også fået krampe i benene nu, og mit blodtryk falder. Kan vi regne med, at Morten Messerschmidt igen kommer forbi? Ja, han kommer også på Gardeau i morgen. Hvad? Jeg kan sgu da ikke sige til ham. Han spurgte, hvad han skulle. Og så kan jeg jo ikke sige til ham, at jeg skal spise på Gardeau. Eller, det kan jeg godt. Vi det skal også spise på Gardeau. Ja, men Morten kommer med. Og sådan er hvad? Det. Han blev ellevild over det. Jamen, vi har bestilt bord. Ja. Men de kan sgu da altid klemme en til en. Jamen, det var også for, at det bare skulle være redaktionen, og vi skulle... Det bliver det da også. Og så lige Morten. Men Morten er ikke en del af redaktionen. Nej, selvfølgelig er han ikke det. Men altså, han er så ellevild over den Rikke Karlsson-dokumentar, der kommer i morgen. Han har jo selv fingrene med i spillet til. Han er ham, der ligger der nyderne til BT, de har gjort den der mod Rikke Karlsson, ikke? Han er parat til at stå ud af grønnen på tredje dagen opstanden. Morten Messerschmidt direkte ind i Europaparlamentet, og senere hen Folketinget igen, og måske får vi endelig en ordentlig kulturminister. Jeg synes, det er fint, at du inviterer din ven med i studiet og sådan noget, og I kan sidde og tale sammen og jeg er ikke gode venner med Morten overhovedet. Ja, det er du da i hvert fald. Nej. Det tager dig i operaen og alt lige muligt. Lige så snart der kommer en kritisk historie. Hvis der bare havde været en eneste kritisk historie mod Morten, ja, så havde jeg kørt den. Det er 100% men sikkert. Men helt ærligt, og invitere med det på Gardeau, når vi sidder og vi skal have en hyggelig aften. Hvordan skal han vide, hvad en kuglepind koster i Polen? Det kan han da umuligt vide. Nej. Ved du det? Nej, jeg aner det ikke. Nå, så lad være med at være sådan efter Morten, som har været så meget igennem, frygteligt igennem, ja, bare fordi, at der sidder en enkelt lille forvirret pige fra Rebild, som aldrig har læst en vedtægt eller et regnskab før. Nu havde jeg glædet mig til, at vi skulle på Gardeau sammen, og vi skulle hygge os lidt for en gangs skyld, og der var nogle ordentlige rammer for det, og så inviterer du bare Morten med. Og så ved jeg bare, at det bliver sådan noget med, at I sidder og snakker fine franske vine og opera. Jamen, eller sådan noget fordi der. Vi tilfældigvis har med i den samme forening, franske vine spænder. Ja, det er jeg sgu da også. Nå ja. Hvorfor siger du så aldrig noget? Ja, fordi jeg vidste jo ikke, at jeg var medlem af den forening, vel? Nej, men du har skrevet din underskrift på en serviet, og ja, det kan du også bare lade være med, hvis du ikke vil være med i en forening. Hvis vi så kan aftale, at du i det mindste venter med at drikke, til vi kommer hen på restauranten. Vi har først brug kl. 17. Så det tænker der er ingen omstændigheder, der så gør. Jamen, så tænker jeg... Jeg skal ud og flyve og alt muligt. Kirsten. Jamen... Ja. Må jeg kigge i din håndtaske? Skal du op i vores bøn, Sissel? Nej, det er bare fordi, at nøglen til arkivskabet er ikke i nøglehullet. Og jeg heller ikke mærkeligt. Nedenover. Jeg har det sgu ikke. Jeg tager da aldrig den nøgle med. Nej, den sidder der altid der. Det er da mærkeligt. Nej, men det er altså låst. Så er der nogen, der har, der har taget jamen altså, så må du få fat i en brandøkse eller et eller andet. Hvad gør vi i tilfælde af brand? Der må der være en økse her. Der hænger ikke økser. Det gør der ikke. Nej, der er kun de der CO2-slukker. Jamen, så må du spænde det fast på arkivskabet, og så får du det eksplodere eller et eller andet, så vi kan komme ind i det. Det er måske lige drastisk nok for at komme ind til noget. Nej, det går Kirsten, ikke. Det går foreslår, simpelthen ikke. Se her, det er jo sådan en rystepusser. Ej, det er da helt vildt. Kirsten, det er da ikke godt, det der. Jeg ville jo kunne spille bongotromme i Calypso-band, bare ved at sætte min hånd ned i nærheden af den. Det er da alvorligt, det der, Kirsten. Ja, det er sgu da alvorligt, hvis jeg ikke får åbnet det her arkivskab. Jamen, Sissel? Det er jo... Ja. Jamen altså, Kirsten... Du får åbnet det her arkivskab, jeg kan dø af det her. Er du klar over det? Er du klar over, at jeg kan dø af det? Ja. Nej, det kan du da ikke. Hvad? Det er da ved Gud, jeg kan. Nej, det kan du da ikke. Skal jeg ringe efter altså, hvis den her. Hvis den her nyhedsbus kommer under en 0,5% i promille, så går det galt. Det kan jeg godt sige. Men nu altså, du kan ikke dø af det. Du kan ikke dø af det, vel? Altså, jeg vidste godt, du var hen imod det. Det hedder en funktionspromille, og vi er nogen, der har en, ikke også? Du er bare misundelig. Nej, det er jeg ikke, men jeg vil helst ikke tage livet af dig. Nej! Så se dig for helvede at få åbnet. Hvem fanden går og tager nøglerne? Men det ved jeg da ikke. Jamen, hvornår var det der sidst? Nej, jamen, det kan godt... Hvem? Nu kan jeg huske det. Giv mig lige din brillerand. Det er... Jamen, det er sgu mig, der er kommet til at tage den nøgle, så. Jamen, så hit dig med den. Jamen, det kan jeg ikke, for jeg har spist den. Først du har med, og nu nøglen. Hvad fanden bilder du dig ind? Jamen, det var måske også lige... Jamen, så må du gå ud og brække dig. Eller så må du gå ud og grave den ud. Jeg tror, du må låne min lutterske. Der er ikke andet for.
Jamen, altså kan vi ikke bare sende Sissel ned efter noget? Efter noget hvad? Jamen, et eller andet vandet øl? En martini eller hvad? Ja, hvor vil du gå hen? Der er ikke nogen kiosker i nærheden. Der er ikke nogen kiosker mere. En Netto hernede? En Netto? Jamen, du var da meget glad for... Ja, det var den gang, kammerat. Nu læser jeg nogle nyheder op, så går du ud og brækker dig. Og får den nøgle ud, er det forstået? Ja. Fint. Godt. Sissel, du starter, og du går ud og sørger for, at han gør det. Ja. Ja. Det er bare... ja, du kan jo ikke gøre det herinde. Nej, nej, jeg skulle bare lige... Det smitter så forfærdeligt. Ja. Hvornår har du spist den? Ja, det var i morges. Der er også tirsdag efter det her, så du har været tilbage, inden der er gået 5 minutter. Ja. Godt, tak. Sissel, kør. Og nu, fra Radio 24/7 Studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schiøtzgrads Hørsholm. Det er godt, Sissel. Inden for de næste minutter er der mulighed for, at deres radio er helt hen i vejret. Det er altså ikke deres radio, der er noget i vejen med, men hele Danmarks Radio. 24/7. Jeg er klar, Kirsten. Ja, hold kæft, det er godt. Ej, jeg tager sgu lige en til. Det er faktisk lige, hvad vi har brug for at gøre det her hver dag. Det er altså noget af rush, lige at tage sådan en flaske Hennessy. Den bliver faktisk bedre. Vi er sådan set på. Ja, selvfølgelig er vi det. Og så er vi klar. Sissel, kender du fluernes konge af William F. Golding? Hvad? Vil du godt komme med en flaske te? Ja. Kirsten, jeg synes jo, det er fint, at du drikker sådan lidt her og der. Og så, tak skal du have. Ja. Men jeg synes alligevel, når vi kommer op på det niveau, hvor du har det, som du har det lige nu. Eller lige før. Ja, hvor er det så godt. Nu har du det godt. Men lige før, altså det var lidt uhyggeligt at se, synes jeg. Hvorfor det? Fordi jeg var lige ved at dø. Ja, det var nok det. Var det derfor? Ja, yes, det var nok det. Nå. Altså, hvad, jeg ved ikke... Men det kan man jo undgå ved, at man for eksempel ikke sluger nøgler. Ja. Ikke? Jo. Men du er måske blevet forvirret af et eller andet ekokammer, du har set inde på de sociale medier, om at man skal sige dit og dat eller et eller andet fra. Nej, jeg har set en eller anden udsendelse af oplysning til borgere om samfundet, hvor der er en eller anden lille pige, der græder, fordi far drikker. Ja, men det har... Kan du ikke bare lade os være i fred? Jeg har ikke nogen børn at tage ansvar for. Nej, jeg har bare mit eget arbejde, og det kører jeg upåklageligt. Ja, det er jo så det. Det synes jeg jo så ikke rigtigt, at det har gjort her de sidste par dage. Hvordan kan det så være, at jeg tjener 3 gange så meget som dig? Hvad? Hvis jeg gør mit arbejde så dårligt? Har du tænkt over det? Nej, men nu drejer det sig om de sidste par dages nyhedsudsendelser, som du ikke rigtig har været i stand til at gennemføre. Kæft. Der har alligevel ikke været nogen vigtige nyheder. Jeg har prøvet at lave en intervention på dig, og det synes jeg, det var selvfølgelig, ja, og det var selvfølgelig langt over stregen, det forstår jeg godt. Fej for helvede, men du. Jeg er også nødt til at lige sige til dig, at se dig sådan der. Det, jeg ved ikke med dig, Sissel, hvad siger du? Jeg tror, Sissel synes, det var sjovt. Sjovt? Det tror jeg, Sissel synes, det var. Er det ikke sjovt at se? Jo. Det kan du selv se. Synes du, Sissel det er sjovt? Tager det som en oplevelse. Hun skal også uddannet til livet. Der ser man den slags. Men hvad skal vi gøre næste gang, hvis du får det lige så dårligt? Du skal altid have alkohol på dig, Sissel. Altid, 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 hvis du er i mit selskab. Men... køb en lommelærke. Synes du ikke? Ja. Altså, kan du ikke høre, det lyder lidt som et skråplan? Hvad? Lyder det ikke lidt som et skråplan? Altså? Hvorfor det? Hvorfor gør det? Fordi du er afhængig af alkohol? Altså, skulle det være et stort samfundsproblem, at jeg var afhængig af alkohol? Jeg er jo overhovedet ikke afhængig. Jeg kan stoppe, når jeg vil. Jamen, jeg er frisk på et væddemål. Jamen altså, mentalt set, men rent kropsligt kan jeg nok ikke. Men altså, du ved, hvad jeg mener, ikke?
Kroppen siger nej, men mine øjne siger ja, ja. Eller hvordan er den her? Min mund siger ja, ja, men min lever siger nej. Mm. Det går ikke. Nej. Det er nogle forfærdelige muskelkramper. Kender du det, når man har kramme i benet? Tænk, hvis jeg lå i vandet. Tænk, hvis jeg lå i vandet, mens det skete. Ja. Det ville ikke være så godt. Altså, men jeg tænker lidt, at vi kunne godt prøve at lave et eksperiment, Hvis du gerne vil lave eksperimenter, så synes jeg, du skal søge et arbejde over på det her træ. Det er ikke noget, vi gør her. Der kan du komme over og eksperimentere lige så meget, du vil. Jeg vil bare spænde et GoPro fast i en eller anden bøssekale, og så er det bare ud og eksperimentere alt det, du vil. Bo i en container, eller hvordan er det, man skal bo op i et træ, eller hvordan er det, man er bo ude på en mark, eller hvordan kunne man forestille sig, det var at bo, hvis man ikke havde nogen sko på, eller hvordan, hvis man flyttede hjem til sine bedsteforældre, eller hvad hvis man tog en brillebærer, og sagde, at han ikke måtte bruge sine briller i 14 dage? Ja, det skal der sgu nok komme noget interessant ud af, du. Held og lykke med det! Jeg tror sgu, du kunne blive ny koncerndirektør i DR med alle dine sprudlende eksperimentsidéer. Hvad med at eksperimentere med at lave noget interessant fjernsyn? Jamen hvad? Nu, jamen det er jo har du ikke lavet, at du skal farves over inde på de sociale medier? Tag hjem til Senior Stampe, så kan I beslutte jer om, hvad den næste skal blive. Nu bliver du så ond igen. Ond? Må jeg være fri? Jamen det bliver du altså, når du drikker. Ved du hvad? Jeg kan ikke gøre for, at du ikke kan klare mosten på en redaktion. Hvis du vidste, hvordan det var at arbejde på dagsbladene for 20 år siden, så ville du ikke sidde der og pive. Men hvis du vidste, hvordan det var at arbejde sammen med en alkoholiker... Hver eneste gang, der er nogen, der går nogen imod, så tuder de på de sociale medier. Det er ikke til at holde ud at se på. Først så er det Legoland. Så er det... Nu er Senior Stampe sur over, at der ikke er blevet belyst en eller anden nazist, der ikke kan få noget at køre ind i en flok perker. Ikke? Altså, helt ærligt. Hvad fanden ligner det? Hvad ligner det? Jamen, jeg tror, det har noget at gøre med... Og det viser sig, at manden har kørt ind i et vejskilt og et træ, hvor her var sådan sprøjtet ind i rakker i øjnene med noget... Med noget peberspray. Men skal vi virkelig belyse det som terror? Jeg tror... Der er folk, der går rundt på London Bridge og stikker folk ned til højre og venstre. Ja, jeg tror faktisk, at Stine Stampe gerne vil sige, at det er for dårligt, at vi ikke... Altså, hvorfor kalder vi ikke det her et terrorangreb? Fordi det ikke er terrorangreb! Ja, men det er det jo. Altså, en mand, der kører ind i nogen... Der er en nazist med dårlig førlighed i en bil, som er kørt ind i et træ. Så nu er det bare en nazist, der ikke kan køre bil, ikke? Ja, det er det da. Hvis han virkelig vil græmme sådan en hel gruppe indvandrere foran et migrationsværket, så kan det vel for helvede ikke være så svært. Så nu har drukket den samme mængde alkohol, som du har, så kunne du måske være... Ja, det er måske den fordel, de her mærkerne. Men så er de til gengæld banget op på katten, ikke sandt? Jeg tror, vi skal sige, vi tager nogle nyheder. Ja. Og se den DSB-historie også i går, nu er en eller anden stakkels konduktør, som er blevet hængt ud, fordi en eller anden falsk person vil have nogle likes på de sociale medier i farveskulturen, som du kan sidde og godt der ved. Men jeg slettede også det opslag. Nå, jamen det var da flot. Hvor er det flot, Anna? Men det er altså, en sand fake news. Det er Facebooks ekokammer. Det er sgu ikke mig. Men, det er ikke mig, der laver det. Jeg bidrager ikke til noget af det der. Så drikker jeg måske en lille smule for meget. Og hvad så? Så længe har jeg der to hjernesætter nok til at se, hvornår noget er en fuldkommen løgn, og hvornår det ikke er. Men fint, så lad os sige, at jeg stopper på Facebook, og du stopper med at drikke. Tør du det? Tør det? Ja. Hvad fanden skal det betyde? Tør det? Ja, det tør jeg godt, men det er ikke lyst til, du. Så tør du nok ikke. Ah ja. Det er det omvendt psykologi. Det kan du godt pakke sammen med. Jamen, jeg vidste bare ikke, du er en bangebuks. Altså, for her bevares. Skal man sidde og høre på det? Tror du, det virker? Nå. Vi kører, Sissel. Rap, rap, rap. Ja. Ja, så kan jeg ikke snart finde på noget nyt, når jeg hælder den der maling ud over ting. Helt ærligt, det er da så 2005. I gamle dage, der kunne vi fandme finde ud af at protestere. I gamle dage? Ja, jeg siger dig, du. I gamle dage, der kunne vi fandme protestere. Kirsten. Der kunne Krifbjerg, han kunne sidde ude foran kulturministeriet og bare ryge fede, du. Sæt dig nu ned, Kirsten. Næ, og jeg skal fandme også have en smøg nu, det kan jeg godt fortælle dig. Ja, men du må ikke ryge han, det ved du også godt, og Kirsten. Og Bjørn Nørgaard, han huggede en hest i stykker, ikke? Ja. Men i dag, så bliver der sgu bare hældt maling ud over det ene eller det andet. Hvor herre bevares, kæft hvad er de uopfindsomme, mand. Hvor fanden springer man ikke alle broerne i luften? Det havde jeg gjort, du hvis jeg... ikke springe nogen broer i luften, Kirsten.
sejler ind igennem Københavns Havn og tager både Køsebro og Knebelsbro. Men hvor vil du få dynamit fra, hvor Kirsten? Hvor vil jeg få dynamit fra? Det er da ikke så svært. Det er da bare at køre over til Sverige og få det andet. Det er så kedeligt, I kan ikke finde på noget selv mere. I skal bare lave remakes af alt vores protest. Ja, det hele er ungdommens skyld, og alting var meget bedre før. Dengang Jørgen Nash, han skal overhovedet af den lille havfru. Nu kører du ikke med den. Der er kraftedeme innovation til. Men I kan jo ikke finde på noget bedre selv, vel? Nu skal I bare gå i vores fodspor, alle os 68'ere, der ved, hvordan tingene hang sammen dengang, ikke? Kirsten. Men I kan ikke finde på noget som helst selv. Jeg taler også til dig, Sissel. Ja. Ikke? Nå. Du skal ikke høre på, hvad hun siger. Det kan jeg fandme lov dig for. Find på noget nyt selv. Sæt dig også ned, Kirsten. Det er også kun de gamle islamister, der kunne lave et ordentligt terrorangreb. Det er fandme ikke nogen, der kan mere. Men hvorfor skal man der er der masser af fine terrorangreb. Så kan folk jo ikke komme frem og tilbage, Sissel. Hvis man gerne vil sætte fokus på flygtningenes liv, så kan man gøre alle amerikanerne til flygtning. Hallo? Hvorfor fanden hører du ikke efter, hvad jeg siger? Metroen er der vel stadig? Ja. Man kan da tage metroen. Hold kæft. Hold da kæft med det. Så må man skulle springe den i luften også. Hvorfor laver man ikke et hul i metroen? Lav et hul derned til. Det vil der skulle være noget ved. Fyld hele den op med maling. Det vil der være noget ved, du. Det kunne man også lave noget kønspolitik ud af. Sådan en stor metrovogn, der kommer kørende direkte ned i et metrorør fyldt med rød maling. Ja, kan I fange den? Jeg skal lige spørge Sissel om noget nu, Kirsten. Sissel, har du mulighed for lige at lave et lille udpluk af nyhederne her over de sidste par dage, hvor vi lige kan høre, hvordan Kirstens nyhedsoplæsning fungerer? Ja. Den tænker jeg, det kunne være sjovt. Det vil jeg gerne høre. Det vil jeg også gerne høre. Det kunne være rigtig sjovt at høre i morgen, tænker jeg. Lige gennemgå og se, om der er nogen, om der er plads til forbedringer, om der er et eller andet, man kan gøre anderledes. Måske man kunne lade være med at drikke sig. Ja. Er der nogen, der er med på morgenmorgen? På hvad? Kom om, Martha. Lad os tage dig ind nu. Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til den korte radioavis med Rasmus Bro og Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Nå, så er hun heller ikke dukket op. Nej. Altså, hvad er det, der sker? Jamen, det har taget fuldstændig overhånd. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan mærke, om du er på mit eller Kirstens hold her, Sissel. Jamen, jeg synes, det er svært, når hun bliver så fuld. Jamen, hvorfor siger du det så ikke? Hvorfor bakker du mig ikke op, når jeg tager konfrontationen med hende og siger, hallo, der er altså noget galt med dit alkoholmisbrug her? Tror du ikke bare, hun... Kunne det ikke være, fordi hun er ked af det eller et eller andet? Jo, men prøv du at spørge, om hun er ked af det, og om vi kan gøre noget for hende, om det er noget, hun vil tale om. Har jeg prøvet 1000 gange, det går ikke. Det er bare, når jeg tager den der konfrontation, så ville det være rart, hvis du sagde, ja, det er rigtigt, det Rasmus siger. Ja. For eksempel. Fordi jeg føler nogle gange, at du hopper lidt over på... Men hun bliver bare så vred. Ja, det ved jeg. Og jeg synes også, det er ubehageligt. Men det gør det bare endnu sværere, hvis du hopper over og på Kirstens hold og siger, at det, er der ikke er noget problem, ikke? Ja. Fordi det, vi er enige om, der er et eller andet, ikke? Der ikke er helt... Jo. Ja, okay. Men også når hun fik det så dårligt i går. Jamen det var jeg, ja, og jeg skulle da selvfølgelig ikke have spist den nøgle der, det er da godt klar over nu, men der kunne du måske sige, men Kirsten Rasmus har spist den nøgle, fordi han er bekymret for dig, og det er jeg også, kunne du sige, ikke? Ja. Altså det er bare en måde at gribe det an på, tænker jeg, fordi vi har jo prøvet med sådan en intervention, hvor jeg, du ved, læser brev op for hende og sådan noget der, det fungerede heller ikke. Så jeg tænker bare, en anden strategi, nu har du lydklippene klar i dag, ikke? Jo, man kan ikke få tønden. Det hun drikker. Sådan, så hun tror, at hun drikker, men ikke gør det. Ja, det ved jeg ikke. Drikker hun så ikke bare mere? Det ved jeg ikke. Måske. Altså? Jo. Men jeg skal nok... Ja, skal bare lige være på mit hold, ikke? Mm. Så... Nå. Der har vi hovedpersonen. Hvad, Nå. Blev det sent i går? Ja. Hold da helt, Og kan ikke lade være med at smække sådan med døren. Hvilken dør? Der er ikke nogen, der smækker med nogen dør. Nå. Jeg tror bare, jeg satte mig lidt anderledes i stolen.
Og det støjer meget, Sissel. Undskyld. Jeg tænkte meget over, hvad du sagde til mig i går. Hvad? Og... Med angående hvad? Det kan godt være, den er for høj. Det kan godt være, det går for højt. Hvad går for højt? Det kan jo heller ikke være rigtigt. Og det er mere den måde, som jeg bliver... Hvad, Kirsten? Omfattet på, altså du... Jamen, Kirsten, du kan jo fortælle mig det. Jeg har simpelthen haft... På Bobby bare i går efter Lise Nørgaards redselsfulde arrangement. Ja. Inden på... Jamen, vi råbte også, Lise. Hvem råbte? René og jeg. René? Ja, op i røven med det hele. Men det er da også redselsfuldt, når man endelig har kravlet sig op til at blive 1.000 år gammel, og det så kulminerer i, at man står inde i Gyldendævs gårdhave og danser med Dennis Knudsen til temaet fra Olsenbanden, altså helt ærligt. Men altså, det kan vi måske også bare... Ja, jeg råbte, at hun havde en bred røv. I sin Nørgaard? Ja. Men det har hun da slet ikke. Overhovedet ikke. Eller, men... Hvorfor råbte du det så? Fordi at vi var trætte af det. Det var sgu kraftede med så småborger i det arrangement. Alt det, hun har været imod i alle de år. Oh. Så skred vi ned på Bobby Bar, men altså, ja. Hvem? Dig og René? Mig og René Fredensborg. Dig og René Fredensborg? Ja. Jamen, er I ikke uvenner? Og du stjælte en sommerprogram? Nej, det fik vi talt om, tror jeg. Men det er mere alt det andet. Tror du? Kvium og Skovsen og alt det der. Du tror, jeg har talt om det. Hvad mener du? Nej, vi kom ud af det godt, men det er mere det med Sabro og alt dem dernede. Synes, Hvem? Hvad? Det kom, men det er også det lattergas. Lattergas? Nej, jeg ved ikke. Det kan godt være, at du har ret. Hvad har jeg ret i, Kirsten? Du kan, altså, se lige på mig. Kirsten, se lige på mig. Du ved da, at hvis der er noget, du gerne vil tale om, Det kan godt være, det er gået af og gevind med det druk. Ja, jamen, ej, det er jeg sindssygt glad for, du jamen, siger. Jamen, det er mere, hvis jeg går og folk bliver ked af det, jeg råber af dem, og bliver sure, jeg blev og også... det er for meget. Ja. Jeg tænker jo, det er jo i god spøj. Men det kan godt være, det er mig, der har en helt forkert opfattelse af det. Men der er jeg også nødt til at sige, at det gør virkelig ondt, når du siger sådan noget som, at mine briller er fedtet og sådan noget der. Det er jo virkelig noget, der går ind. Og det er jo fordi, Rasmus holder af dig. Præcis, Sissel. Det er jo det, jeg ved. Tak. Og fordi vi respekterer dig. Ja. Tak, Sissel. Mm. Fordi du støtter mig i det her. Men jeg er så ked af, hvis jeg ikke blandt alle mine venner på Bobby Bar været helt fjollet og været ondskabsfuld og alt det her. Jamen, du kan jo godt blive lidt ondskabsfuld, når du drikker. Det kan du altså godt. Det dur ikke. Det dur simpelthen ikke. Nej. Sådan må det ikke være. Det skal være hyggeligt. Det bliver det nødt til at være, ellers så kan det ikke gå. Det må aldrig blive ondskabsfuldt. Jeg er meget glad for, at du siger det, Kirsten. Og vi står klar til at gribe dig. Altså, jeg synes, vi skal prøve at lige høre nogle lydklip. Det er ikke for at være hård ved dig eller noget. Men jeg synes, vi skal prøve at høre nogle lydklip. Kan vi ikke lade være med det? Jeg vil helst have, at vi hører de lydklip. Nej. Fordi jeg synes, du skal høre, hvad det gør ved dig, når du har fået det at drikke. Fordi det er jo det, lytterne sidder derude og lægger øre til hver eneste dag, ikke? Du skal... Nu synes jeg lige, vi læser nyhederne op, og det er også dejligt, at du kun har én flaske med i dag. Rigtig dejligt. Men nu tager vi lige nogle nyheder, du læser dem op, og så bagefter så taler vi lige om, hvordan nyhederne de andre dage har været, ikke? Jo. Jeg er meget glad for, Kirsten. Tusind tak. Tak, fordi du anerkender, at der er et problem. Vil du selv sige klar, parat, skarp? Nej, det vil jeg ikke. Nej, det har jeg ikke lyst til. Så gør jeg det. Altså, det skal du ikke tænke på. Fordi vi er her jo for hinanden. René. Og så jeg møder ham over på Bornholm. Ikke? Jeg er glad for, at jeg skal bo på Milsted og ikke på Bamsebo Camping. Men altså... Bamsebo hedder det bare. Det udtales der ligesom placebo, ikke? Hvad siger du? Det udtales der ligesom placebo. Nej, det er altså Bamsebo Camping. Aha. Men det har du bare hørt. Det har du bare hørt forkert. Ja, det har jeg. Det har jeg hørt forkert. Men det er jo ikke noget galt i. Det er jo, altså... Det kan jo også være noget, du har hørt før, du blev... Rigtig fuld.
det er den forbandede flaske, altså. Ja, men det er det. Det er det. Og jeg er glad for, at du kan se, der er noget nu her. Fordi vi skal nok få taget hånd om det. Det er jeg glad for. Og vi har jo nogle muligheder her på 24/7. Vi har jo noget hjælp. Og Mads og Michael har jo også tilbudt dig der før, hvor du... der har du så desværre afslået det. Det er jo så... Det kan man kan jo blive... Den aften i går var en øjenåbner. Det var det. Og så tænker man sidder... Klokken 7 om aftenen. Ja. Hvis du der for at gå ned i Elons bolighus og købe en chiffon. Altså. Ja. Og så? Og så sidder derinde og sutter CO2-gas inden på Bobibar. Ja. Sammen med hele Danmarks kulturelite, mens man sidder og råber, nej, nej, nej. Ja, og du er 65, ikke? Altså, det er jo... Lad mig nu lige høre her. Bare lige for at forstå, hvor du ligger henne sådan med dit alkoholforbrug. Hvor meget har du drukket i dag? Ja, nu er der lige den der. Men, hvad tænker du på præcis? Jamen, lige nu synes jeg jo, at du fungerer rigtig godt. Jeg har fået 10 genstande. 10 genstande? Ja. Allerede? Allerede. Jeg har lidt. Ja, okay. Men det er jo så nok det, man vil sige. Men det har jo været lige siden... Klokken 9. Ja. Det er jo mange timer. Ja, men det... Ja. Det er jo 3,5 timer. Ja, altså... Det vil de fleste nok sige var lige overhen. Det er jo 3 genstande i timen. Ja, det er jo også rigtig meget. Men fred være med det. Det har du drukket. Og nu foruden den før, og så den du skænker der. Pas, nu skal du lige holde lidt igen, ikke? Det skal jeg. Og det er også rigtigt, for ellers tak. Så bliver jeg for ubehagelig. Fordi nu spiller jeg altså lige nogle eksempler for dig, som Sissel har fundet. Og jeg er nødt til at sige, at Sissel har altså det er en stikprøve. Det er ikke fordi, vi har siddet og let efter særligt grælde eksempler. Det er stikprøver simpelthen for de sidste par dage. Sissel, skal vi prøve at spille det første eksempel for Kirsten? Se, hvordan det lyder her. Manden sprøjtede peberspray på en række mennesker og havde 2 knive med sig, men det lykkedes at overmande ham og efterfølgende andre ham. Har du ikke hørt om det? Ikke? Hvad? Har du hørt om det? Ikke? Har du ikke hørt om det? Det er nok fordi, at manden var nazist, og hans offer var udlændinge. Skal jeg tage... Nej, vent nu lige lidt. Kirsten, hvad får det her lydklip dig til at føle? Jamen, man forstår jo pointen. Og man forstår jo forløbet i det. Ja, det synes jeg. Sige. Ja. Jo, jo. Man kunne da godt have tænkt mig en lidt bedre artikulation. Ja. Tak, fordi du kan se det. Nu synes jeg, vi skal gå videre til klip nummer 2. Åh nej, jeg har forstået pointen. Lad os endelig ikke være mere rundt i det. Nej, Kirsten, det er faktisk vigtigt, det her. Det er en vigtig del af det at indse, at man nok har et alkoholproblem. At man lige kigger sig selv i øjnene. Og det synes jeg, vi skal gøre med det næste klip, Sissel. Ja. Filmen på premiere den 15. juni. Den se den, hvis du tør og så videre. Men hvis du ikke tør, så kan det godt være, at du faktisk alligevel skal overveje at presse dig selv til at se den alligevel. For Elvis Presley's Barmelvarm. Rejlig. Er med i filmen, skriver Dagens.dk. Der også kan fortælle, at Elvis Presleys barnebarn heldigvis ikke føler sig presset over at være Elvis Presleys barnebarn. Ja, jeg prøver det, jeg at spille, og prøver bare at spille skuespil. Jeg har forstået det. Efter at have været i kløerne på Dagens.dk's journalist, jeg tror måske, jeg vil være lidt mere presset, hvis jeg var musiker. Du har forstået det. Det er jeg glad for. Vi skal selvfølgelig ikke have citathistorier fra Dagens.dk. Det er selvfølgelig det er jo så ikke det, det handler om. Og det ved du også godt selv. Gør du ikke, Kirsten? Jo. Tak. Så synes jeg, vi skal lytte til det sidste eksempel, som Sissel har fundet. Tilfældigt eksempel. Altså, er det et personligt angreb? Nu det synes jeg, det udvikler sig til et personligt angreb. Nej, men det er det ikke, Kirsten. Det her, det er en hjælpende hånd, som bliver strakt lige hen imod dig. Lige nu. Skal jeg tage nummer 3? Ja, tak.
der for tiden befinder sig under spærregrænsen, så det skulle han aldrig have gjort. Fredag aften kørte jeg i taxa sammen med tre andre kvinder. Chaufføren havde rullet vinduerne ned, men da det regnede og var lidt køligt, bad vi ham rulle dem op. Sådan den ved at være Pernille Vermund. En kommentar på Berlingske.dk, hvor hun beskriver en ubehagelig situation fra weekenden, hvor chaufføren som et udtryk for det dybt problematiske ved et ultikulturelt samfund blot svarede, det er ramadan, jeg kan lukke jeres parfum. En udtalelse, som Pernille Vermund efter eget udsat ville have lavet fare, hvis det ikke lige var, fordi hun har oplevet noget lignende for. Var jeg ikke alt for mange gange tidligere skudt på ønsket og særhensyn fra muslimer? Altså, ultikulturelt samfund, får du sagt, ikke? Blandt andet. Ja, ja, ja. Men tak, Kirsten, og ja, nu vil jeg nok lige holde igen med ja, den ja, jeg skal nok så lade jer være. Tak skal du have. Men, ja, altså, jeg skal jo sige, at Mads og Michael, de har jo en også en udstrakt hånd til dig, som du kan vælge at tage imod. Efter i går. Jeg kan tydeligt huske det vågnede jeg med, det billede i øjnene, det var Michael Kvium. Michael der kiggede Kvium? Rasende over på mig. Hvad er der sket? Kirsten, tak for i går. René. Tak for hej, René. Det var tusinde. Det var sjovt, mand. Vi står faktisk lige og snakker om det, at I har været på en værre bumletur. Ja, jeg har lige taget en værre bumletur. Vi aftalte jo, at vi godt lige kunne nå en enkelt inden næste... Jo, men det er ikke den bedste timing. Jeg indser nu, jeg har opført mig helt forfærdeligt i går. Ja. Jeg har et frygteligt billede af Michael Kvium, der kigger bebrejdende over på mig, og det er jo ikke meningen, at jeg skal støde resten af eliten fra mig. Mm. Nej. Altså, du kalder ham jo tissemandstegneren. Michael Kvium. Ja, det er, fordi han tegner jo de der små tissemænd hele tiden. Ja, vi sidder jo for, kan du huske, vi sidder for en flyvershus. Ja, ja. Og, ja, ja, kæft, ja, det kan jeg godt huske. Jeg husker og, det nu. Du sidder og råber og skriger efter alle. Ja, altså, det var alt. Vi står netop og taler om det nu her. Det er jo rigtig ubehageligt, ja. At Kirsten er kommet derud, hvor hun ikke længere kan... Men det er mere, fordi Michael blev så ked af det, tror jeg. Ja, det er rigtig ubehageligt for andre mennesker, som... Han blev ikke ked af. Han synes, at det var meget sjovt. Gjorde han det? Ja, han synes, det var meget sjovt. Ikke? Gå hjem og tisse nogle små drenge i munden, sagde du. Nå ja. Det var da sjovt. Men hvad sagde han til det? Altså, jeg husker grine. Det gjorde han sgu. Var det også der, hvor jeg sagde til ham? Sagde jeg ikke også noget om, at han ikke hele tiden skulle lade være med hele tiden at tegne Morten Sabro? Jo, Morten Sabro, var han der egentlig ikke også? Så nu skal jo, lige... det er sandt. Morten var der også. Men det var derfor, det var så sjovt, for det er jo selvportræt, at de ligner begge to sådan en gammel afdanske. Men Kirsten springer lige den der over. Det hedder en skraldesjus. Ja, den er god varm, det har du lært. Jeg skal lige have et også. Hvad med dig, Rasmus? Bare lige en... Nej, jeg springer lige over, fordi vi havde lige nogle lydklip, som vi var i gang med at høre. Nå, ja. Det er måske heller ikke så slemt i virkeligheden. Altså, ja, når man tænker over det, så var det jo en skide fin aften. Det var godt, vi skrev inden fra musegeneralen derinde. Ja, men jeg kan jo forstå på Kirsten, at Lise Nørgaard blev rigtig ked af det. Kirsten altså, husker jeg er helt forkert, eller sidder Lars Knudsen på et tidspunkt og spiser en Max Hamburger Sandwich? Altså på Bobby Bar? Ja. Det kan godt være. Altså, jeg kan ikke... Jeg tror, jeg siger noget til jer i retning af, det bedste, du har lavet, det er Line Knudsen. Det er sådan, så også... Det er jo ikke særlig fint, at en kongelig skuespiller er en, hamburger sandwich. Men det, vi taler om, det er, fordi Lise Nørgaard jo... Altså, hun holder det der 100-årsfødselsdag, ikke? Ja, men altså, hun står og danser til Olsenbanden-melodien sammen med Dennis Knudsen. Helt ærligt, der siger jeg... Det er der, vi kommer fra. Du sagde hun havde en bred røv, og det er jo... Det er sandt, men det er jo heller ikke helt løgn. Og, er det? Og ved du, hvem der har været der? Det snakker vi også om i går. Men Niels Hausgaard har været der. Jeg altså har været der i en bibelsk forstand. Ja, det var inden hun blev 80. Eller omkring, da hun blev 80. Der var omkring lige en øl. Jeg tager også lige en øl, er det okay? Ja, kom ind i det. Men der stod meget sjovt. Nej, jeg er virkelig glad for, at du kommer og siger, men var det for galt her, hvor jeg sagde, at... Hvad er der nede om spasseren? Ja, Kasper Erik. Kasper Erik. Ja, og det synes jeg var sjovt, fordi det vi talte om, det ved jeg ikke, om du kan huske, Kirsten, det vi talte om, det var... Altså, er han overhovedet handicappet? Jamen, det er da det.
Altså, hvad har han? En spastisk lammet ringetog, eller hvad? Jeg er det det, vi skal gå og høre? Han kan ikke gå. Vi fik ham til at gå frem og tilbage nede på Bobby Bar. Der kunne han sgu da sagtens gå. Det er ligesom, du ved... Det må da have været ydmygende for ham. Altså, Rasmus, det er ligesom, at Kirsten skyder i gulvet, ikke? Altså, ligesom du ved, du skyder i gulvet, ikke? Ja, det kan han altså sagtens. Hvis man skriver stolpe op og stolpe ned om, hvor meget spastisk lammet ens ene ankel her, så har man sgu da også bevist det, når der så sidder medlemmer af kulturlinjen og anmelder til med, ja. Som er stiller spørgsmålstegn ved om, hvorvidt man i virkeligheden er så spørgsmålet glad med, som man er. Men det er overhovedet ikke spurgt handicap. Nej, det sjoveste, det skal du høre, det er der René og råber over til Skovsen. Hvad med, at du går hjem og skriver en ny sang, Skovsen? Det er da skide Skovsen, ja, han har lavet en sang. Herfra, hvor den står. Han lavede, ikke? Ja, hvor vi står, ikke? Man har lavet det også. Herfra, hvor den står. Ja, han står. Ja. Det er herfra, Skovsen, hvor vi... Han sidder altid med en hat på, og tror, han er ishås og vigtig, fordi han har klimpet fire akkorder sammen i 1968. Helt ærligt. Mm-hmm. Hvad med at lave? Nu har der ikke lavet noget de sidste 40 år. René... Det er René fuldstændig ret. Men René, vi stod faktisk lige og talte om, at Kirsten Birgit har et alkoholproblem. Nej. Jo. Altså, det har hun selv lige sagt. Nu kommer jeg i tanke om det. Altså, hvorfor skulle jeg have det, når både René og jeg har oplevelsen af, at vi har haft en fantastisk aften? Og Kvium synes jo, det var skide sjovt. Men jeg vil gerne lige høre, hvad Sissel siger til det, fordi... Sissel, hvad synes du om, at Kirsten har drukket så meget her på det sidste? Jamen, jeg synes, hun fungerer meget godt. Ja. Tak skal du have, Sissel. Det er sgu sødt sagt. Skål. Ja, skål på den. Kan du lide dem varme, Sissel? De flyvershusser? Kender du historien om flyvershusser i øvrigt? Jeg kan ikke huske, om jeg fik fortalt dig det i går. Men Sissel, du kan jo godt høre, der er noget med Kirsten stemme, der ligesom er forandret, som om man kan godt høre, hun er bruset. Nej, jeg synes, den er blevet lidt blødere. Nu stopper du fandme. Du skal da ikke pege på hånden på Sissel, bare vi jo kan se ud af dine fedtede briller. Okay. Det finder jeg mig simpelthen ikke i. Nu bliver det ubehageligt igen. Skal vi ikke høre sommergryder? Sommergryder, den kender du da godt. Nej, jeg kender den ikke. Jeg skulle aldrig høre det der. Nej, men det var sgu ikke mig dengang. Det var Kirsten, sådan noget... Det var sådan noget P3, ikke? Det var fordi ham... Hvad hedder han? Jernblødning der, ikke? Han fik jo arbejde på P3. Han har et navn. Michael Bundesen, okay? Ja, det kunne jeg så ikke lige huske. Så reducerer han til en hjerneblødning. Det er kun noget, du gør, fordi du fandme er så skide fuld. Det har jeg stået BT. Det har stået i BT, og han har hjerneblødning. Skal sgu ikke kalde ham hjerneblødningen. Det havde han sgu selv gjort, hvis han havde været med i Schumerne stadigvæk. Så har han lavet en sang om det. Det er der ingen tvivl om. Nej, men det kan han jo ikke, vel? Det kan han sgu da godt, hvis han vil. Kæft, Rasmussen. Ja, nej, vi skal lige have noget nyheder, René. Ja, ikke, men bare, er det okay, jeg lige drikker kan ud? Kan du ikke gå ned og ringe efter en vogn? Fordi så er den her sikkert om 15 minutter, når jeg skal... Skal Rasmus til udpumpning, eller hvad? Nej. Jeg kan godt drille, Mark. Hvis du går ned og bestiller en vogn, René, så tager vi ud i lufthavnen. Jeg giver en Grand Marnier derude. Okay, jeg tager lige den der med, ikke? Ja, gør det. Tag du flasken med. Ja, ja. Så altså, man kan ikke få en vogn mere. Jeg forstår ikke, hvorfor taxiselskaberne har været så ivrige efter at få lukket Uber. Når de ikke engang selv kan udfylde markedet. Jeg ringede forgæves i et kvarter i morges, for jeg kan ikke tage bilen rent, for jeg skal i lufthavnen, ikke? Ja. Og de kom ikke. Ring 2, hvis du vil have en vogn til København. Ja, hvor fanden skal jeg ellers have en vogn henne? Jeg synes, vi var inde på et rigtigt spor før, men... Lad mig lige sige to ting. Jeg vil ikke finde mig i det med brillerne. De er simpelthen ikke fedtet. Og punkt nummer to, jeg kan altså også godt drikke en øl. Og jeg kan også godt have det sjovt.
Jeg kan også godt drikke to. Ikke også? Ja, du kan. Selvfølgelig kan du det. Ja. Det kan du da. Der er ingen grund til, at du går og drikker dig pattestiv med René og sådan noget der. Jeg kan sgu også godt sidde over en øl og så gør og det med... dog. Ja, men det gør vi da også nu. Så får du det der. Så lige jeg skænker dig om en varm flyvershus. Men det er også bare vigtigt, at vi lige kigger. Jeg skal ikke have nogen flyvershus. Jamen, du synes, du sagde, at du så gerne ville have det morsomt. Jamen, nej, jeg sagde, at jeg kunne have det morsomt. Den kan du altså ikke pløkke.